Endnu en gang tager kunsthistorikeren og kunstdetektiven Peter Kjær os med på et nyt eventyr i Kjærs kunstkalender. Han har fundet et maleri, der kan fortælle os om tiden, om kunstneren og om det helt særlige udtryk, som maleriet har. Og ikke mindst, hvad i alverden skal vi bruge det til her og nu? Velkommen til kunstkalenderen. Malede Elisabeth udelukkende malerier fra Egypten? Nej. Vi har kigget på mange af de andre værker, hun har skabt, men i dag der har vi fokus på, hvad malede hun ellers? Dagens spørgsmål, hvad malede hun ellers? Det kigger vi på. En af de ting, hun malede ofte, det var jo italiensk inspireret. Her har vi karnevalspigerne fra 1850 og motiv fra det romerske karneval fra 52. Altså det festlige, det som maleriet også kan. H.C. Andersen har faktisk skrevet om det her maleri. Han var jo en god ven til hende. Og på et tidspunkt, der skriver han et brev til skuespilleren August Nielsen. Jeg har for nylig besøgt fru Jerichau, der har fuldendt 2 store malerier. Det største af disse forestiller en flok unge damer, der på en balkon i Rom, karnevalklædte, kaste blomster og buketter ned til mængden. Og det er simpelthen det her værk, vi ser her. Og så fortsætter han i brevet. Det er et meget pragtfuldt arbejde, der hvis på udstillingen vil drage mængden til sig, til alle kvinderne er skønheder og dertil bekendte københavnske skønheder. For eksempel frøken Tuthein, frøken Borregaard osv. osv. Så det man umiddelbart tror, det er fra karnevalet i Rom, det er fra København, og det er danske personer, der er på billedet. Så malede hun ofte, nu siger jeg egnspecifikt, det var måske et lidt kedeligt navn til det, men hun har fokus på egnsdragter fra hele landet, faktisk fra hele Skandinavien. Og det her meget omhyggelige arbejde på værket En Amagerkone i kirkedragt er jo virkelig noget, der også var efterspurgt fra hendes side. Så maler hun virkelig mange portrætter. Hun var en efterspurgt portrætmaler. Det er jo portrættet af lensgreve Christian Albrecht Lerche. Og de kendte hinanden godt. Han var meget musikalsk, og det var Elisabeth også. De havde altså musikken og mødes omkring, og så også kunsten, og han købte en lang række værker af Elisabeth. Så maler hun jo også, hvad man kan kalde historiemalerier. Her har vi Marsk Stigs døtre. Dem, der har stået model, er jo sådan set 2 af Elisabeths døtre. Fortællingen om, at Marsk Stig bliver anklaget for mordet på Erik Klipping, gør jo, at døtrene står lidt alene. Hun maler også, og det læser jo ind i en svensk fortælling, om kong Erik den 14. og Karin. Her frier han til hende. Hun er jo ikke af samme stand. Det var jo meget vigtigt, at hvis man var kongelig, måtte man kun gifte sig med en adelig eller kongelig. Men det er kong Erik ligeglad med. Han tilbyder simpelthen kronen til Karin. Og det kan man jo så sige, det er jo stadigvæk en væsentlig fortælling, altså lighed. Så maler hun en del religiøse motiver. Det her er nok det mest kendte. Hun maler simpelthen de kristne martyrinder i Roms katakomber. Det var sådan, at i begyndelsen af 1800-tallet, 1801, finder man en grav nede i Roms katakomber, som man mener har tilhørt Filomena, som var en martyrinde, der døde for troen. Det er et stærkt billede, og det var faktisk så stærkt, at efter Elisabeth havde malet det og udstillet det, så bad paven om at få lov til at se det. Så han inviterer Elisabeth og maleriet til Vatikanet. Han synes, det er et godt billede. Jeg er meget overrasket, at en, som ikke er katolik, kan repræsentere en scene så perfekt. Og så svarer Madame Jerichau, deres højhed, deres hellighed, jeg er en kristen. Det her maleri bliver solgt til Christian Lerche, som vi så før, altså lensgreven på Lerchenborg. Senere hen er det Ludvig Wohlert, der overtager det, og han forærer det til Blåhøj Kirke, som tak for, at de under 2. verdenskrig har beskyttet ham mod tyskerne. Og det her billede får en form for transformation, fordi det bliver en altertavle. Det kommer til at have titlen Kvinderne ved den tomme grav påskemorgen efter Jesu genopstandelse. Ja, det var ikke sådan, det var tænkt i starten, men uanset hvad, så er det et meget stærkt billede.
Selvom hun ofte maler portrætter af folk, der har penge, så har hun også et bankende hjerte for de fattige og for børn. Så på spørgsmålet om, hvad malede hun ellers, så må man sige, at hun havde øjnene med sig. Hun fandt mange motiver interessante, og der er jo altid noget, der er aldrig ingenting.